og velkommen. Det er Billedbladnørden, og i dag har vi PIS blog med, og i dag skal vi spille Minecraft. PIS blog skal stille mig nogle spørgsmål. Ja, okay. Første spørgsmål. Er du god til Minecraft? Jeg er skidehamrende god til det. Okay. Andet spørgsmål. Hvem vil du helst stemme på, hvis du kunne? Donald Trump eller Hillary Clinton? Clinton. Okay. Tredje spørgsmål. Har du swag? Hvad er det for noget? Det er, om du er sej. En hvad for noget? Om du er sej. Om jeg er sej? Jeg er mega sej. Jeg er mega sej. Okay. Fjerde spørgsmål. Kan du lide duo? Ja. Kan du? Ja. Hvem kan ikke det? Nej, det er rigtigt. Ja, alle kan lide det. Ja. Nej, jeg er lige ved at løbe tør på spørgsmål, men jeg skal lige se, om jeg kan finde flere. Ja. Har du en form for computer, MacBook-agtig? MacBook eller sådan? Jeg har en iPad. Ja. Er det den, du bruger til at filme med i dine videoer? Ja. Okay, jeg tror, vi nåede til... Jo, 6. spørgsmål. Katte vs. hunde. Katte vs. hunde. Ja. Katte? Kattepis. Katte, kan du bedst lide katte? Eller hunde. Jeg kan bedst lide hunde. Nå, okay. 7. spørgsmål. Det er mit hus. Hvem gulddreng er, og hvem DJ Guldspil er? Prøv lige at se, inden du spørger. Det er mit hus. Her. Det er mit hus. Hvad? Det er mit hus. Vi er inde i mit hus. Så, Ja. Var mega sejt. Nå, hvad vil du spørge om? 7. spørgsmål. Kender du gulddreng og DJ Guldspil? Om jeg kender Gulddrengen? Ja, naturligvis. Ja, naturligvis. Hvem kender ikke det? Eller ham? Og DJ Guldspil. Altså, der er DJ Ja. i bag. Ja. Gulddreng, altså gulddrengs DJ. Jeg tror, vi nåede til 8. spørgsmål. Ja. Er du en kartoffelhund? Om jeg er hobbykongen? Nej, om du er kartoffelhund. Om jeg er en kartoffelkur? Om du er kartoffelhund. Om jeg er kartoffelbud? Ja. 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 Hvad ønsker du dig til jul? En cykel, en kartoffel eller et løg? En kartoffel? Nå, jeg troede, du ville sige noget. Kender du Matti Olsen? Ja, hvem kender ikke ham? Ham tror jeg, hvis du skal lære at kende, fordi han elsker bacon. Elsker en bagel? Bacon! Nå, bacon! Nå, jeg troede du mente bagel, dem der, du ved, det der... Ja, det der runde. Ja, lige præcis. Ja. Hvad var vi nået til 9. spørgsmål? Fuck life, siger du? Siger du? Sig mig engang, hvad siger du til mig? Siger du fuck life til mig? Nej! Ja, du siger fuck life? Fuck you? Fuck nej, hvad? Nå, må jeg høre? Kom. Hvad? Kom nu. Come on, baby. Jeg har ikke sagt noget fuck nej, hvad er det for noget? Nå, undskyld, så har jeg hørt forkert. Men sådan er det at blive gammel, du. Man kan høre lidt forkert en gang imellem. Kom nu. 10. spørgsmål, så er vi nødt til, ikke? Jeg fik 9. spørgsmål før. Ja, det gjorde jeg. Ja. Kan du godt lide at spille fodbold? Hashtag FIFA. Altså og FIFA. Jeg er simpelthen så god til fodbold, du. Jeg er bare så... Skal vi så ikke lige se dine skills? Ja, naturligvis.
Din skills. Altså, dine skills, siger du god til fodbold. Jeg er pisse menneske. Kan vi ikke sige nu, at du skal stille mig spørgsmål, for jeg har ikke lige nogle spørgsmål, jeg kan... Du er gået død. Du er gået død. Ja, jeg er gået helt død. Jeg jeg kender. har slet ikke noget op i min hjerne. Jeg kan slet ikke huske noget. Nej, jeg kender det godt, du. Altså, det er det 20 spørgsmål til professoren. Det er svært. Ikke også? Det er det. Ja. Kan du stille mig nogle spørgsmål? Ja. Er du en smuk dreng? Jeg vil ikke sige, at jeg er smuk, men okay. Jeg ved. Om nu andet spørgsmål. Ja. Jeg siger det fuck det ud i Minecraft til polisen. Hvad? Police Minecraft? Hvad siger du? Minecraft Police. Police Minecraft? Hvad siger du? Jeg siger fuck the police. Nå, skal du videre til 3 spørgsmål? Ja, det skal jeg. Nå, men sig mig engang, du har... er din lillebror med der, eller hvad? Lillebror, jeg er lillebror. Du er lillebroren. Altså storebroren også med? Storebroren, han sidder ikke og siger noget. Nå, Han sidder bare sådan ved siden af mig. han ryster bare på hovedet. Ja. Ja. Nå, skal vi ikke videre? Jeg eater din numse. Hvad? Jeg eater din numse. Okay, jeg tror, det bliver Alt for kompliceret. Nej, nu skal jeg nok være ordentlig. Ja, det må du hellere. Tak. Så nu skal jeg høre. Det var noget med, at du var lillebror. Du er 9 år, ikke også? Nej, jeg er gammel nok. Du er gammel nok. Det er et godt udtryk. Hvad er din yndlingsspise? Yndlingsspise? Ja, jeg ved ikke, hvad yndlingsspise er. Nej, du spiser... Men jeg ved, hvad yndlingsmad er, og Ja, men det var det, jeg tænkte. Jeg ved ikke, Men hvad yndlingsspise nej, er. du spiser ikke gedelorte, vel? Jo. En gang imellem? Nej, det gør jeg ikke. Nej, selvfølgelig gør du ikke det. Jeg ved ikke, det var også dumt spurgt. Det var meget ubekendt. Spiser hundemad? Nej, det gør jeg heller Nej. Nej. Jeg spiser kebab. Gør du det? Nej, men Nå. det gør jeg. Det gjorde jeg. Ja. Videre. Ja. Vaka. Biko, miko, tiko. Samedam. Vaka. ECD. Okay, I don't care. Jeg ved ikke, hvad du siger. Det ved jeg heller ikke. Færdig. Færdig, okay. Samedam. Vaka. ECD igen. Samedam. Vaka. Hvad? Samedam. Min mikrofon er... Min mikrofon er... Det er bare den lækker. Det er bare den lækker. Sig mig, gentager du mig? Jamen, var det ikke det, jeg skulle? Det ved jeg ikke. Undskyld, det troede jeg. Undskyld. Okay. Nå, skal du lære mig min første igen? Jamen, jeg skal skide. Kan du skide? Okay, ja. Jeg skal have juler. Jamen, jeg skal skide, så stopper videoen nu. Okay. Bye. Det var hyggeligt. Ja, hvis så skal jeg ikke starte, eller den der tekniske. Og det